Stjerneskibet, det er et fællesskab for iværksættere. Der er en masse andre, der er i samme situation som Der er alt muligt. Alle folk er Det er en god base at starte op fra. En tryg måde at gøre op med det der kælder iværksættere. Der er selvfølgelig også et fagligt fællesskab. Man opnår en masse synergi. Man kan hjælpe hinanden med at skaffe kunder. Bruger hinanden rigtig godt. Og så er vi faktisk begyndt at lave opgaver for hinanden lidt på kryds og tværs. Jeg får et netværk. Det giver os noget sparring, og det giver os noget fællesskab. Så mange forskellige kompetencer samlet. På en masse nye input. Masser af spændende kolleger. Vi vil alle sammen frem i verden. Man kommer ud af boksen. Et skridt længere. Det hjælper os meget til at løfte os til det næste niveau. Mere professionalisme. Tænk større. Vi holder ikke op med at lege, fordi vi bliver gamle. Vi fortæller vores historier, for I skal huske jeres. Vi bliver gamle, fordi vi holder op med at lege. No man is an island. Jeg har altid drømt Mit største mål er Friheden er det bærende punkt, som Jeg har iværksætter. altid været sådan en, der står helt Du skal være selvstændig.